Breaking AU News. Vi har fået et eksklusivt interview med en utrolig kendt AU-personlighed, som normalt er ualmindelig sky og utilgængelig for omverdenen. Vi stiller om til Universitetsparken. Tak for det. Jeg befinder mig her ved søbredden, og det lykkedes mig at få fat i fiskehejren, som normalt holder til her ved Ullensøen. Hvad synes du om kapsalasen, som afholdes her i parken den 3. maj? Når jeg normalt vender hjem på ferien, har der de seneste par år været så ryddeligt, at jeg faktisk har været lidt i tvivl om, der overhovedet har været en kapsalas. Så i år tror jeg fulme, at jeg bliver hængende. Så der er slet ingen spor for kapsalasen? Jo, til tider smager havetusserne godt nok lidt eller krigsshots et par uger efter, men det er ikke så slemt. Så længe de husker at tage et bad fra morgenen af. Jeg har overværet et par træninger, og det sker altså, at de ryger en tur i vandet. Som daglig bruger af søen og parken, har du så nogle gode råd til de studerende, der kommer og kigger på? Altså, jeg forstår ikke, hvorfor de skal vække mig tidligere og tidligere. Det er hårdt for en gammel fugl ikke at få sin natsøvn. Mit bedste råd er nok at huske, også at indtage en væske uden alt for mange procenter i. Men tag vand med hjemmefra. Som sagt, kan vandet i søen godt have en bismag. Hvordan har du det med, at over 25.000 mennesker besøger din baghave? De fylder jo lidt. Men til hverdag sker der ikke så meget for sådan en fugl som mig. Så det er da rart at se så mange glade studerende på én gang. Det er trods alt kun én gang om året. Har du en afsluttet med bemærkning? Ja. Pas godt på hinanden. Og på min baghave. Og have en god fest. Mange, mange tak. Vi stiller tilbage til studiet på Ringgaden. Tak for indflyvningen. Der er luft under vingerne til kapsejladsen den 3. maj. Rigtig god fest alle sammen.